op og gør klar til dit store nummer. Det måtte jo komme. Det måtte jo komme. Den sang, vi skal synge nu, har Kalle sunget, hvor meget var 1891 gange. 92. Ja. Men det skyldes også, at den er så populær, at Kalle altid gerne vil have, at vi synger den 2 gange hver aften. Og det er også derfor, at Kalle har bedt om at få rækværk op foran musikerne, så han ikke har det regn af damerne altid. Små hysteriske teenagepiger. Ja, det er vel ikke mere end 50-60 år siden. Og du skulle bare vide. Ja, der kan jeg gå helt i gamle huse. De gamle grise. De 3 små grise. Nu har du for 10.000 tilbage. Men Kalle har en betingelse for at synge den her sang, og det er, at I alle sammen synger med. Er det ikke rigtigt, Kalle? I starten der var han jo sådan lidt krukket, og der ville han jo helst ikke have nogen til at synge med, så kunne de jo ikke høre hans smukke stemme. Men nu vil han gerne have hjælp til det. Så ja, det er ikke noget med stemmen at gøre, slet ikke. Skal vi gå i gang med det? Skal vi ikke det? Ja. Skulle vi ikke det? Jeg boede i Stenhøj i skæbt lille hus. Jeg ringede på et bortset for over tørrehus. I gården en lokum og bagved skur, men i det stod med brændende lysapparatur. Ja, så hører jeg. Og det syder af fuset og bobler af. Din lever tager skade og øjet forstær. Det smager som rævepis og terpentin, og det er billigt, og så bliver man fuldstændig svin. Min bedstemor brændte sin brændevin selv. Det slog både hende og manden hende. De drak aldrig selv, men forheden den dag. Og der røg i luften med det helvedes brag. Og det syder af fuset og bobler af. Din lever tager skade og øjet forstær. Det smager som rævepis og terpentin, og det er billigt, og så bliver man fuldstændig svin. Min far, han brændte i 67 år, men så blev han snuppet af tolden i går. Så bror har skaffet et nyt apparat og sat produktionen i gang i en fart. Og det syder af fuset og bobler af. Din lever tager skade og øjet forstær. Det smager som rævepis og terpentin, og det er billigt, og så bliver man fuldstændig svin. Det hænder, at jeg selv tager en ordentlig syg, mens jeg lytter til dråbernes sagryg. Det er som musik fra et fint instrument, og jeg ved, det er sprit på omkring 60%. Og det syder af fuset og bobler af. Din lever tager skade og øjet forstær. Det smager som rævepis og terpentin, og det er billigt, og så bliver man fuldstændig svin. Så hvis du har fået lyst til at smage det selv, så kom kun til mig, helst når det går på helst. Kør 3 stop på ruden, stik mig en tier, så får du en chat af min livselixir. Og det syder af fuset og bobler af. Din lever tager skade og øjet forstær. Det smager som rævepis og terpentin, og det er billigt, og så bliver man fuldstændig svin. Og det syder af